Halløjsa. Jeg vil fortælle dig lidt om Illustrator. Og det første man skal vide om Illustrator, det er, at det er et program, der arbejder med vektorgrafik. Og vektorgrafik, det vil sige, at programmet ikke arbejder med pixels, men at den arbejder med funktioner for hver figur. Et eksempel på vektorgrafik, det er, hvis jeg her i Illustrator tegner en streg, og gør det samme i Photoshop, så kan vi se i Photoshop, når vi zoomer ind på stregen, så kan vi se alle de pixels, den består af. Men når du i Illustrator zoomer ind på en streg, så vil du aldrig kunne se de pixels, den består af, fordi at Illustrator bare har hørt, okay, du vil have en streg der, og den skal være så tyk. Så den giver mig en streg, og så husker den selv, hvordan den streg ser ud. Og derfor kan jeg zoome lige så langt ind på den, jeg vil, uden at få et dårligere billede. Det samme kan vi udnytte, hvis vi er bedre opløsning. Så kan vi smide det i Illustrator. Hvis vi åbner en fil her. Som her, der kan vi se, der har vi taget et billede. Det her, det har jeg lavet i Photoshop. Og det betyder, at når jeg kommer tæt på det, så er det meget, meget pixeleret. Det vi så kan gøre i Illustrator, det er, der arbejder vi med anchor points. Som man kan se her for hver ende af stregen her, der har vi det, der hedder et anchor. Det betyder, at vi kan tage det punkt, og så kan vi flytte det. Vi kan også tage det punkt og sige, nu vil vi gerne have, at det buer på en bestemt måde. Så nu buer stregen. Vi kan tilføje anchor points, hvis vi gerne vil have flere. Så vi kan ændre det mere frit. Og nu vil vi gerne have lavet vores pixels om til noget vektorgrafik. Det gør vi ved at vælge billedet. Så går vi op i Object. Live Trace, det vil sige, at den selv finder de buer, som er i billedet. Make and Convert to Live Paint. Så kan vi også ændre i det bagefter. Så I kan se, nu har vi fået ændret ret meget på billedet. Vi har for det første fået gjort det til vektorgrafik. Så nu kan vi zoome ind på det lige så meget vi har lyst til. Hvis jeg finder zoom-knappen. Uden at det bliver pixeleret. Men det betyder også, at vi kan ændre i det. Så når vi nu tager vores pen tool her, så kan vi fjerne et anchor point, og nu kan vi se, nu fik vi så skåret en hel masse væk. Det kan vi rette på ved hjælp af de eksisterende anchor points. Så har vi fået en lidt rundere cirkel. Vi kan gå ind og rette på, hvis vi ikke synes om den måde kodet ser ud på. Så kan vi lige zoome lidt ind på det, så vi kan se, hvad vi laver. Og måske lige lidt meget. Og så kan vi sige, at vi vil gerne have et anchor point mere her. Så vil vi gerne flytte det anchor point. Og vi vil gerne have et anchor point her. Og vi vil gerne flytte det anchor point. Og det var ikke anchor point, det ligger der. Så tager vi den, der hedder Convert Anchor Point. Det er der, hvor du ændrer på de her handles. Hvis du bare klikker på den, så fjerner den de handles, der allerede eksisterer. På det punkt, du nu har klikket på. Så hvis vi lige klikker på nogle af punkterne her, så kan vi tage vores pen tool, eller vores point tool, og rykke rundt på punkterne ind, til de behager os. Og det er sådan set
sådan vektorgrafik og sådan Illustrator fungerer. De første tools, du skal være opmærksom på, det er Direct Select tool, så du kan flytte på anchor points. Convert Anchor Point tool, så du kan ændre på, hvordan de handlesene fungerer. Så er det Add Anchor Point, så du kan sætte flere anchor points ind. Og det var Delete Anchor Points, så du kan fjerne dem igen. Hvis du vil gøre det en lille smule hurtigere, kan du bruge det normale pen tool, som kan tilføje og kan fjerne selv. Jeg håber, jeg har kunnet hjælpe dig med dine eventuelle problemer. Og hvis du vil vide mere om Illustrator, så bare se de følgende instruktionsvideoer. Farvel.